Selvom det er 70 år siden, at Danmark blev besat af tyske tropper, så er erindringen om begivenhederne den 9. april helt friske hos Erik Bundgaard Græl. På natten så blev vi alarmeret igen og gjort klar, og så rykker vi ned til Sønderbro, ned i Herslev. Allerførst så blev der lavet en tipvognsspæring tværs over vejen, når der er nogle gamle tipvogne, der stod dernede, lige foran den her møllebygning, hvor vi lå i. Og så blev maskingeværen ellers stillet op i hver. Der var sådan nogle, I kender godt de her gamle lagerbygge med sådan nogle luer åbent der. Og der lå vi så og ventede til. Og vi havde ikke fået morgen med, men der var der en bagerkone, der lige den ved siden af. Hun tænkte, at de danske soldater, de skal da ikke sulte, så hun leverede frisk smurt og rundstykker til os, og så videre, og sørgede for, at vi fik noget kaffe. Ja, det var jo mærkeligt, jeg tænkte sig. Hvor alvorligt tog I egentlig situationen? Altså, jamen altså, vi var da klar over, at vi var parat. Vi var parat til at kæmpe alt det, der skulle kæmpes. Hvad lød ordren på? Ja, den lød på, at vi skulle vente ind, til det blev givet ordre til at fyre løs, jo. Så kom tyskerne. En plade i fortovet og på husgavlen på det gamle hospital i Haderslev mindes den kanonstilling, som nedkæmpede de første tyske panservogne. Og inde i gården foran kirken er navnene på de faldne danske soldater indskrevet i obelisken. Erik Bundgaard Græl opholdt sig bare 100 meter længere nede af vejen. Det var de her 37 mm maskinkanoner, de var på regn til mod panserkøretøjer. Og de nåede at få, og så kom den, så nåede de ikke mere, så kom den sådan en anden og kørte lidt hen over dem. Kanonen fuldstændig. Og Cornet Vesterby, som var leder af det, han blev dræbt på stedet, og en der hed Hansen blev også dræbt på stedet. Og en der hed Bertelsen fra Kolding blev meget hårdt såret. Men kom over det igen. Han blev senere slagtermester i Kolding og har været med hver år på vores veteransmøde dernede. Og den 9. april indtil sidste år, der kunne han ikke være med. Men nu var det så jeres tur til at skyde, ja, og det gjorde I så? Vi fik ikke lov, for så kom ordren, hvordan pokker den måtte komme frem, det ved vi ikke. For så var der en, som lå nede ved tipvognsspærringen, så fik kaptajn Bosse fat i ham. Han var nemlig sønderjyder, han kunne tale tysk. Og så fik han, jeg tror det var på hans gevær, de fik sat et stort hvid klud, og så gik han frem imod, kom foran der og vifte til tyskerne, at nu overgav vi os. Hvad synes I om den overgivelse der? Vi var rasende. Vi var rasende over, at vi ikke fik lov til at lave noget. Men der var ikke noget at gøre. Og så kom de og tyske, de store tropper, kom jo masserende op forbi. Og vi fik så ordre på, at vi skulle massere hjem til kasernen. Og det vil sige, at vi gik ind på fortovet, sådan slentrende bag efter vores kaptajn, som gik forrest. Mens de her tropper, de kom masserende ude på gaden. Hvordan havde du det der? Jeg havde det forbandet skidt. Hvad sagde indbyggerne i Haderslev? Indbyggerne? Til jer? Jamen, de græd. Undtagen hjemmetyskerne, de stod jo og viftede med flag og sager og smed chokolade og blomster ind til tyskerne. Det var noget af det værste at se, jo. Så kom vi op til kasernen, måtte, og op i den bagerste kasernegård, der stod tyskerne så med pistoler og værsgo hen, så må vi aflevere vores våben i en stor dynger der. Den aften, den 9. april, der var vi så rasende, så vores kaptajn hamrede op på stuerne og berolige os og siger, at vi kan ikke gøre noget, I må dæmpe jer ned. For der var flere, de var parat til at gå ned i øl, ikke? Og der var kasernegården var fyldt med tysk lastbiler. Og vi snakkede om at gå ned og skære dækken i stykker på dem. Men det kunne vi selvfølgelig ikke have kommet til, for det gik jo nok vagt ned, men man kunne jo altid lære. Men det at det var det, vi var blevet oplært til. Det var det, vi har hørt om hele tiden der, for krigen var jo i fuld gang. Vi var nogle stykker, det var i november morgen, det første november morgen, men det er ting, som den gamle hjerne ikke lige kan tage.
Der var vi, da russerne var gået ind i Finland, der var vi en gruppe, som jeg var med i. Vi ville op og hjælpe finnerne, men det kunne vi ikke få lov til. Nej, vi skulle blive hjemme, for der blev brug for os hjemme i Danmark, og der blev sgu ikke brug for os. Det var for lidt.